Velkommen til Lea the Pirate Podcast. Jeg har også overvejet at putte nogle bogstaver ind, så det kunne være Lea the AUDHD Podcast. Men lad os bare holde den til Lea the Pirate, fordi det er jo sådan, I kender mig. Podcast-ideen, den har været længe undervejs, men mit hoved kan godt lide at have sådan en helt fuldført plan. Det er bare de der planer, det er tit en stopklods, og derfor er omstændigheder tit rigtig godt for at få sat noget i gang. Og omstændighederne er, at på tirsdag, den 26. oktober, der skal jeg pitche et nyt projekt inde på mit gamle hjem, Christiania, Danmarks fristad. Fordi at, som vi alle sammen ved, så det her famøse Pusher Street, der tidligere har været Danmarks eller Nordens største hashmarked, det har christianitterne været så modige at gå ind og rydde alle brostenene op og holde hashhandlen ude af Christiania. Men det har også gjort noget mindre godt på Christiania. Jeg har jo været sådan administrationstype for nogle forskellige virksomheder derinde, og jeg ved, at det er rigtig, rigtig, rigtig hårdt for virksomhederne og for rigtig mange mennesker, at det her segment af den kreative rygerne, at de ikke kommer derinde længere. Det er ikke kun fordi Pusher Street er røde, det er også fordi der bliver kørt en dobbeltstraf. Så Christiania, jeg var derinde til en cabaret i oktober, hvor jeg havde brug for at komme videre. Gik ud i Pusher Street og havde tænkt mig, at jeg skulle på børneteateret, men de var lukket på en fredag aften. Og jeg fik at vide, at det var simpelthen, fordi der ikke var nogen mennesker. Trillede ned på Woodstock, hvor der var en lille festlig forsamling. Jeg havde en god ven her fra Jylland med, som spurgte mig, Lea, hvad er det for et spøgelsescirkus, du har taget os med ind i? Vi gik videre ned på Nemoland en fredag aften, og der var ingen. Og det gør mig rigtig, rigtig ondt for de mennesker og de virksomheder, som jeg kender inde på Christiania. Nå, tilbage til piraterne og pirateriet. Denne her pirat her, hun er et sted i livet, hvor jeg har været syg i en længere periode. Jeg har fået min ADHD-diagnose i marts, startede på medicin, fik en stressbelastningsreaktion på grund af et forfærdeligt dårligt samarbejde. Sidste torsdag, der fik jeg bekræftet sådan en mistanke om autisme, pletskud. Det, der jeg engang blev kaldt for Aspergers. Det skal vi nok komme mere ind på, men ikke i dag. Fordi i dag, der skal det handle om martial art saved my life. Et quote, som i hvert fald også fra kampsportsmiljøet, vi har hørt nogle gange, og i mit tilfælde, så er det i hvert fald 100% true. Men det er faktisk ikke kun de sidste par år, jeg har været syg. At leve med uopdaget autisme og ADHD, og prøve at passe ind i de her neurotypiske rammer, som samfundet har sat op derude, er meget drænende psykisk. Så martial art saved my life, dengang at jeg havde min kampsportskarriere. Og selvom at jeg kom ned og ligge, så kom jeg op igen, fordi at jeg er en kæmper. Det som kampsporten lærte mig i træningslokalerne var at kæmpe, men at det gav mig ro. Det gav mig ro inde i min krop og i mit nervesystem. Og kampsporten gav mig også et formål i det ellers ofte formålsløst liv. Og mens vi snakker om formål, så vil jeg gerne præsentere dagens gæst, Ronald Akinde. Fordi om nogen, så har du i hvert fald også fundet formål i kampsporten. En lille sjov anekdote, inden at du også får lov til at sige noget. Roland, han er sådan en lidt sjov størrelse i kampsportsmiljøet, fordi jeg kender ham, og jeg nogle gange træner over ved ham. Så har jeg jo også mødt sådan ude i andre kampsportsklubber, at de jo godt ved, hvem du er, men du er startet på sådan en lidt utraditionel grund, fordi de fleste klubber har ejerne har sådan en fighter-baggrund. De har været i ringen og sådan noget. Jeg kender Roland fra, da du var manager over i Sporten Health Club, og du fik skabt sådan en neutral grund, hvor at mig og andre fighters, vi kunne mødes. Fordi at ellers i kampsportskulturen, der oplever jeg meget, at man sådan lidt bærer rygmærker på en eller anden måde, at man ikke bare kan tage ud og træne i forskellige gyms, hvis man tilhører et gym. Og den her neutrale grund, du fik skabt, den er også lidt inspireret af i forhold til det, som jeg gerne vil starte inde på Christiania.
Jeg var nede og træne ved dig i sommer, hvor jeg havde været forfærdelig syg, og jeg havde kommunikeret til dig, at jeg havde tabt mig 14 kilo. Jeg kom ned i dit gym, og vi havde aftalt, at vi skulle køre et par runder pads. Og det gjorde vi, og det var mega griner, selvom at du farede mig en del gange, og sådan lige skulle show your worth, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det handlede om. Men det var meget griner, og du gør det på en god måde, vil jeg sige. Så bagefter så lå jeg på sådan en vindueskarm, du havde, og var helt sammenkrøllet, og der begyndte at komme flere ind, og det var åbenbart fighterholdet, som der skulle køre sparring, og i den her introduktion til dine fighters fik du sagt, hvor heldige I var i dag med, at vi har Lea the Pirate på besøg, tidligere verdensmester og bla bla bla. Så prøv at se, om I ikke kan få en runde med hende, fordi det er jeg sikker på, at I kan lære rigtig meget, og jeg lå bare deroppe i vinduet og tænkte, what the fuck, what a motherfucker. Men jeg kørte de der runder, og det var jo super, super godt for mig, sådan at gøre det og komme ind, og det var virkelig rart, selvom at jeg var lidt sur. Så nu, Roland, tænker jeg, at du kan få lov til at fortælle noget mere om dig selv. Jeg vil gerne høre, hvordan at du sådan er kommet ind i kampsport, og også om denne her martial art saved my life også gælder for dig. Ja, hej. Hvad hedder det? Det skal siges, at jeg vidste, da jeg holdt plitter fra dig, så havde du meget energi. Og jeg havde faktisk ikke forstået, at du ikke havde lyst til at også køre nogle runder. Jeg troede faktisk, at du var frisk på at køre med nogle af dem. Så det er derfor, jeg sagde, så det er jo, hvis jeg havde vidst, du havde lidt svag, eller du havde sådan lidt, så havde jeg så ikke sat dig i den situation. Og jeg har meget sjældent brug for at bevise mig over for nogen. Jeg hyggede mig bare med dig. Det er sådan, jeg træner med de fleste folk. Generelt faktisk også verdensmester. Det er lige meget, hvem jeg træner med, så træner jeg på den måde der. Men jamen, jeg er sådan lidt, hvad jeg kalder en kampkunstnørd. Hvad hedder det? Jeg startede i 7. klasse. Jeg har faktisk altid elsket Bruce Lee-film, og da jeg var ung og boede i Nigeria, der var jeg den lysbarn, som altid skulle testes, og jeg kom ind på det på en selvforsvarsmåde. Jeg har aldrig haft nogen mulighed for at træne nogen steder, så det jeg gjorde, det var at mimikere film og så videre. Og med tid, så hvis jeg kom i ballade, så viste det sig, at jeg faktisk godt kunne ligesom forsvare mig selv. Jeg er ikke en særlig høj gut, så jeg skulle tale rigtig meget med mine knytnæver og mine hænder. Hvad hedder det? Jeg havde ikke nogen, jeg kunne kalde. Mine kammerater og mine folk omkring mig kunne altid, jamen jeg henter min storebror, jeg henter min far. Min far var der ikke på den måde, som jeg ønskede i hvert fald, og jeg havde ikke nogen storebror, som var i den kunne noget. Så jeg havde mig selv og min storesøster, og jeg kunne ikke rigtig hente min storesøster. Så jeg skulle vise mig selv med mine hænder og være et tough knægt. Og det tog jeg hele vejen op til teenageårene, hvor vi så kom til Danmark. Og der var jeg så lige pludselig den sorte barn i klassen, og som skulle også drilles af de danske børn. Eller de prøvede på det i en kort periode, og så fandt de ud af, at han var ikke særlig hyggelig at drille. Og så kom vi så senere hen, fik jeg så en vikar i matematikteam, som lige pludselig kunne den kampkunst, som Bruce Lee kunne, hvilket så er Wing Chun, og det er en sydkinesisk kampsport. Og det var jeg fuldstændig, blown away over. Han kunne nogle ting, og vise mig nogle ting, som potentielt kunne faktisk forsvare mig mod flere folk. Og det var det, jeg blev bidt af i den her aspekt af, at jeg kan forsvare mig selv mod større folk og flere folk. Wing Chun er en kampkunst, som er blevet lavet af en dame, siger de. Så hun kan ligesom overmande større og stærkere mænd. Og jeg er 1,69, så det var noget, der tiltalte mig. Der var ikke rigtig nogen thai-boxing klub, der var ikke nogen boxing klub rigtig omkring mig nogensinde. Vi havde karate, og jeg var ikke så glad for de der pyjamas der, og så havde vi judo, og jeg var heller ikke glad for deres pyjamas party.
Så jeg resignerede mere med den her kampsport, som ikke havde noget med bælte at gøre. De havde noget med grad, men det var mere mig. Meget mere aggressiv, meget mere bygget til til mindre folk. Og det gjorde jeg så i rigtig lang tid. Trænede det over 10 år. Og senere hen, som mit liv gik, som jeg blev ældre i slut 20'erne, der blev jeg så en personlig træner. Og så underviste jeg i PT, styrketræning og calisthenics og så videre. Så jeg byggede en slags i at kunne under folk med alle baggrunde. Ja. Men det var bare lige fordi, at den hoppede ud, så endelig snakke videre. Det er jo første afsnit det her, så der kommer nogle tekniske problemer, og sådan er det bare. Men jeg byggede noget skill med at undervise mennesker, er helt forbundet af, jeg startede som træner, ikke? Og jeg fortsatte med at opsøge Wing Chun, og tog til Kina, lærte nogle stormester derovre. Alt imens Wing Chun er hvor vi bruger hænderne meget, og benene, men det er uden skinner, det er uden handsker, det er mere sådan, vi slapper hinanden rundt og hiver og lægger hinanden i lås og meget forskelligt. Men det er meget aggressivt, og det er meget direkte. Og så mødte jeg så, da jeg var manager i SHC, som jeg var i 3 år, i sportsklub, Sporting Health Club hedder det, mødte jeg nogle thai-bokser, og der blev jeg så fuldstændig fanget i deres energi og i deres måde at gøre tingene på. Jeg mødte det første gang, da jeg var i Thailand, fordi vi var jo i Wing Chun camp i Thailand. Sjovt, vi tager til Thailand for at træne Wing Chun, men det gjorde vi så med vores Sifu. Og der mødte jeg thai-boxing, og der begyndte jeg allerede ligesom at sådan, okay, det er en fed kultur. Jeg var forelsket i den kinesiske kultur på nogle punkter. Jeg kan godt lide den respekt, de havde for deres, igen, fordi jeg tror, jeg har manglet den her farfigur, den her rollemodel i mit liv. Så resignerede det rigtig meget med mig, med at have den her rollemodelfigur, som vi kalder Sifu. Og i Thai-boxing kalder det crew, eller Ayan, tror jeg det er. Ayan. Men hvad hedder det? Så fandt jeg det i Ayan, ja, og crew. Ja, lige præcis. Og det fandt jeg så her i Danmark, men så mødte jeg så de her drenge, som kunne thai-boxing. Jeg kørte nogle sparringsrunder med dem, og de kunne bare noget helt andet. De kunne køre mig rundt på en anden måde. De havde et anden forståelse for afstand, og der blev jeg helt fanget i det, og tømt fuldstændig det jeg troede, jeg vidste. Beholdt det, jeg ved, var mine allerstørste styrker. Og og tog til Thailand og trænede med de her drenge så meget, som jeg overhovedet kunne. Fik rigtig meget oplæring af nogle af drengene. Og så tog jeg til Thailand og tog intensivt nogle måneder, personlige træninger, konstant og så videre. Og der var jeg allerede ret sent i alderen, så og jeg gjorde det udelukkende bare for at undervise mig selv og blive bedre. Jeg var allerede i gang med at undervise lidt som Wing Chun instruktør. Jeg havde trænet det så lang tid, og jeg var ret dygtig til det. Jeg er stadigvæk ret dygtig til det. Og lige pludselig, så på en eller anden mærkelig måde, så kunne jeg kulminere de her forskellige aspekter i min træning. Og så mødte jeg så en pige, som gerne ville have en boksekamp, og hun opsøgte mig. Og hun synes, hun elskede, hvad jeg lavede, og hun ville gerne hun skulle trænes op til stjerneboksning, og hun ville gerne bede mig om at træne hende. Og jeg sagde til hende, jamen altså, det er ikke noget, jeg har så meget erfaring med, og jeg vil gerne give det et forsøg, hvis hun gerne vil. Jeg stoler på de evner, jeg har. Jeg kan godt lære hende at forsvare sig selv, og jeg kan godt lære hende at slå fra sig. Og min filosofi er lidt anderledes end traditionel boksing og Muay Thai og boksing. Og det synes hun gerne ville alligevel. Og så gjorde hun det, og så vandt vi den kamp. Og så startede det hele lidt af sig selv. Begyndte jeg så at undervise lidt mere i boxing / Wing Chun, en lille kombination, som jeg gør det, den måde jeg gør det på.
Jeg kalder det bare martial arts, Roland, vi er hoppet ud. kampkunst. Og langsomhed. Kan du høre? Og det betyder, at der selvfølgelig der bliver selvfølgelig redigeret i det her. Jeg kom dertil, hvor Ja, at I vandt vi vandt en selvfølgelig den kamp, kamp. og langsomt så kom corona ind, og så begyndte jeg så at undervise mine PT'er i en lille lokal, som jeg havde lejet. Og så blev der ved med at komme mennesker, som jeg skulle undervise personlige træninger, og så tænkte jeg, hvorfor ikke starte nogle hold. Begyndte jeg så at lave nogle hold. Det var egentlig ikke meningen, at jeg ville lave noget til kamp som sådan. Det var mere til mine personlige træninger, og lære de folk, hvad jeg kender til i kampsportsverdenen, i kampkunstverdenen. Og så kom der nogle unge gutter, og der kom flere, der gerne ville udforske det her med kamp. Og så før det, der havde jeg den samme kvinde, som fik endnu en kamp i fik endnu en kamp, som jeg så trænede. Der kom en anden, hendes veninder, som også skulle til stjerneboksing, som jeg trænede op til en kamp. Og det gik også rigtig godt. Hun vandt ikke kampen, men i min optik vandt hun kampen, men hun vandt ikke kampen på papir, og det var, hvad det var. Og så havde jeg så en anden fra SHC, som jeg trænede, som vandt en kamp mod en bokser, som var en boksetræner, som de udfordrede hinanden. Han havde aldrig bokset i hans liv, og jeg underviste ham i en periode, og så vandt han over den boksetræner, som var en underviser i SHC. Og der fandt jeg så på en eller anden mærkelig måde ud af, at jeg har fat i noget her. Og grund til, at jeg har kunne træne mig selv op godt nok til, at jeg kan gøre de her ting med kampsituationer. Fordi jeg også har været i nogle situationer i mit liv, som har været meget, som man kan sige, sundhedstruende. Jeg kommer fra en baggrund, som er rigtig, rigtig hård, og jeg tror, det betyder meget i forhold til det, man kan ligesom modtage i kampsportsverdenen. Nogle folk kommer fra en meget, meget, meget mere privilegeret fortid. Jeg kommer ikke fra en særlig privilegeret fortid. Jo, i forhold til nigerianer, men ikke i forhold til danskere. Jeg kommer fra en ret voldelig fortid. Så jeg har kunne modtage, man skal kunne tage en punch, man skal kunne modtage rigtig meget smerte. Og det har jeg så formået at kunne, og ligesom også give det videre til de folk, som gerne vil lære, og få dem til ligesom at forstå det ved det. Men og det er derfor, at det er ret spændende, det der, fordi ja. Men hvis vi går tilbage til det her martial arts saved my life, fordi det synes jeg allerede, du er lidt inde over, at du kommer fra en hård baggrund, så hvad er det martial art, dengang at der kom en vikar, eller hvad det var, og præsenterede det for dig, og så op til nu her, hvor det er noget, du giver videre til dine elever. Martial arts saved my life, er det noget, som du kan identificere dig videre? Det er også noget, som du faktisk giver videre? Det har reddet mit liv på, det er, jeg var hele vejen igennem 20'erne, var jeg på nogle spor, som nok havde endt i, at jeg havde endt i fængsel. De folk, som jeg arbejder med og var sammen med, de er alle sammen endt i fængsel. Nogle af dem lever ikke i dag. Men den måde, det reddede mig på, det var, at da jeg startede med at fokusere 100% på det, 2 eller 3 uger efter, der blev den person, jeg arbejdede med, låst inde i 4 år. Og der var det virkelig en wake-up call for mig, at okay, nu skulle jeg fokusere på noget andet, end det jeg var i gang med. Og selvom jeg skulle ligesom starte helt fra bunden af, så viste det mig et andet vej, at det her, det kan jeg godt blive god til. Det her, jeg kan dedikere mig til noget, som jeg kan få en skill ud af, som jeg kan potentielt leve af i mit liv. Så på den måde, så tror jeg, det var den måde, det reddede mig, og ligesom kunne styre de aggressioner, jeg havde i mig, og min temperament,
Jeg har rigtig, hvis du spørger min kæreste, hun vil fortælle dig, at jeg har en rigtig høj temperament, når jeg bliver rigtig, rigtig sur. Og det har været med til virkelig at styre det, og få alle de frustrationer, jeg har, og ligesom kanaliseret i noget, som jeg kan fordybe mig i, og få det ud på den måde. Og jeg tror, det er det gør for de fleste, som jeg Den har der kan jeg mødt også der. godt genkende. Ja, Men hvad siger du? altså jeg kan rigtig godt genkende den, men jeg kan rigtig godt genkende det, du siger, men mine aggressioner, det har ikke så meget været ud af, det har mere været ind af, hvor at man har slået sig selv oven i hovedet, at man ikke kan finde ud af at præstere måske på arbejdsmarkedet på samme måde. Og så har jeg jo også selvmedicineret en hel del, og der kan man måske godt lægge 2 og 2 sammen, når man ved, at jeg arbejdede inde på Christiania og trænede lige ved siden af. Og der træningen, det var sådan et holdepunkt for, at hvis jeg skulle have balance og ro og overskud til at gå ud og gøre de ting, som jeg skulle gøre arbejdsmæssigt og administrationsmæssigt nede på Christiania, men også nogle andre projekter, jeg kørte. Jeg var simpelthen nødt til at træne for at have roen. Samtidig så kom jeg også til at føle mig mere intelligent, når jeg så gik ud og mødte verden. Og jeg vil også lige knytte en kommentar til det, du siger med din baggrund, fordi det er også noget, jeg har mødt rigtig meget i kampsportsmiljøet. Mennesker, som man måske kan sige, at de er uden for de pædagogiske rammer, eller dem, som der er faldet igennem samfundets net af, at man prøver på at holde folk ude af kriminalitet, misbrug, whatever, at det er som om, at kampsport kan et eller andet, som pædagoger og psykologer Det kan og det. whatever ikke kan. Det kan Jeg det. ved ikke, hvad det er. Gør du det? Nu kan jeg sige det sådan, være helt ærlig, ikke? Jeg blev slået som barn, og jeg blev slået både i skolerne og derhjemme. Så de 2 steder, hvor jeg skulle føle mig sådan mest tryg og mest passet på, det var der, hvor jeg fik allermest, jeg havde frygt meget, meget af tiden. Og jeg skulle ligesom få det ud ved jeg fik det ud på planter og andre ting, som jeg kunne ligesom, jeg tog en pind nogle gange, ikke, og bare smadrede planter og blomster og roser og hvad jeg kunne smadre, for ligesom at få det ud, ikke? Og senere hen, der endte med, at jeg fik det ud på nogle mennesker, fordi at enten så de drillede min lillesøster, eller de drillede mig, eller så fik jeg det ud på den måde. I stedet for at kunne, jeg har aldrig været særlig god med ord, det kan I måske også fornemme her faktisk, men jeg er blevet bedre med tiden, fordi at jeg har ligesom kunne kanalisere alle de aggressioner et eller andet sted, og jeg kunne fokusere på mig selv som menneske, og det har det ligesom været en rigtig stor hjælp med, til at finde den her zen, som jeg har i mig nu. Og Det tror jeg også kampsporten kan, det der med, at det er på en eller anden måde en individuel sport, hvor at vi fokuserer på os selv, og når at du står der og skal slå pads, eller du står inde i ringen, så det er jo, dit hoved skal på en eller anden måde slå fra, hvor det i hvert fald for mig, så mit hoved, det skal fokusere på, at der kommer benzin til maskinen, at der kommer ilt ind, og så gælder det bare om, ikke at tænke på noget andet. Og det er altså en stor ting, når man har ADHD, fordi så tænker man på rigtig mange ting på en gang, ikke? Så derfor det der space med at komme op og slå på pads, eller være i ringen, det var også et space for mig, hvor at jeg udviklede mig som menneske, og hvor at jeg fik den der ro, og jeg tror, det lyder rigtig sindssygt for mange mennesker, som der ikke kender kampsport og sådan noget, fordi det ser så voldsomt og så uroligt ud, men det giver får bare en indre 45 ro, minutter med at slå altså. på plethandsker, og så forstår de det lige med det samme. Det kræver ikke mere, og Jeg kan i hvert fald lige knytte en kommentar til det, som du siger med, at folk de bare lige skal ind og køre en lille smule pat. Jeg har en veninde, som der har haft nej-hatten på i rigtig lang tid, hvor jeg har tænkt, det vil være så godt for hende. Og en ting for nogle af,
Fordi de der et eller andet ud, men også for at få den der ro, og hun har bare sagt nej, nej, nej. Så skete det Ja, tilfældigvis, at jeg fik proppet nogle handsker på hende, og vi kørte kun 3 runder eller sådan noget, men hun er sådan on fire bagefter, fordi at hun siger, at hun har mange traumer og sådan noget, har haft et hårdt liv, at hun kan bare mærke, hvordan at hun sådan slipper det ud, og de der spændinger, hun har haft i nakken, som der sikkert også har været noget fra hendes liv, ikke? Hvordan ja. at det også sådan løsnet op. Og det var sådan et helt nyt menneske ind i martial art. Men for at fortsætte den, så kunne jeg også godt tænke mig lidt hjælp. Fordi nu skal jeg jo ind og pitche det her projekt inde på Christiania. Og jeg har været inde på Christiania, og jeg er også ret sikker på, at du også har været derinde, fordi jeg kender jo din smukke Viv, din smukke kone inden fra Christiania af. Hvad tror du, at sådan et lokalt community som Christiania vil få ud af at få en dojo, et bevægelseshus? Jeg tror, det er noget af det bedste, de vil kunne gøre for samfundet derinde, hvis jeg skal være helt ærlig. På mange forskellige måder. Hvordan de vil kunne kanalisere igen nogle energier, nogle måske halvdestruktive energier, til det mere positive, til noget, de kan ligesom udleve på en anden måde. De vil kunne hjælpe deres børn, som mangler et eller andet at tage sig til, fordi skærme og alle de her forskellige distraktioner, sociale medier, det fylder rigtig, rigtig meget lige for tiden. Det er en måde at få børnene ud og lave andet. Men også hvis vi bliver ved børnene, så kommer jeg til at tænke på det, du fortalte. Hvad siger du? Men det som du fortalte fra din barndom med, at det at du fik lært noget kampsport, det gav dig også sådan en sikkerhed, når at du var over i skolen, eller når du var forskellige steder, og også for mig som kvinde har det jo også givet en kæmpe sikkerhed, når jeg har rejst rundt i zoner rojos, altså farlige zoner i Sydamerika, det der med, at man vidste, at man kunne give en tilbage, og for børn, Ja, undskyld, sorry. der tror jeg, Nej, fortsæt, undskyld, det er bare, jeg afbryder. Men hvis man forestiller sig, at man går ind i en lokale, og der står 10 mennesker derinde, og man overhovedet ikke kan noget til at forsvare sig selv. Man føler sig en slags sårbarhed, en kæmpe sårbarhed, som bare ikke eksisterer, når du har redskaber og egenskaber til at, du ved, at, ved du hvad, hvis værst kommer til værst, vi er mennesker, og vi har en dyrisk natur. Hvis værst kommer til værst, så vil jeg sagtens kunne komme ud af det her værelse uden problemer. Og jeg ved det ikke, jeg tror, der er et eller andet slags dyb indre sikkerhed i mennesker, og især kvinder, hvis de er i nogle situationer, som gør, at de går med et højt løftet hoved, og drenge og unge drenge går med en ro i sig, så de ikke har behov for ligesom at puste sig op i nogle situationer, hvor andre drenge har brug for ligesom at puste sig op, fordi de føler sig usikre, og de er utrygge i deres indre reaktion. Det er en forsvarsmekanisme, kan man sige. Jeg tror, det har en kæmpe fordel, og bare er rigtig godt for det. Jeg ved, det har virket rigtig meget for mig. Igen som en meget lav mand. Men jeg går med en rigtig stor, hvis man kender mig, jeg går med en rigtig stor aura. Og det er jo fordi, at jeg ved udmærket godt, når det kommer til stykket, så er der rigtig få mænd på den her planet, der vil kunne gøre mig noget fysisk. Og det, jeg ved det ikke, men når jeg går rundt, så har jeg bare en slags ro på. Og det er lige meget, om en person kalder mig et eller andet, eller ser sur ud på mig, eller bomber i min cykel, eller hvad det nu skulle være. Så ved jeg altid, at ved du hvad, det er ikke det værd, og jeg har ikke brug for at gøre noget for ligesom at vise, at ja. Det er jo fordi, man ved inde i sig selv, fuck det jo, jeg kan godt smadre dig, men faktisk så gider jeg ikke. Så det giver jo også sådan en, fordi
tit så reaktioner, det kommer jo af, at der sker en hel masse følelser inde i os, og hvis der kommer sådan en angst, eller irritation, eller fandme nej, og der tror jeg det der med, at man godt ved, okay, stakkels lille dig, der har piftet min cykel, Lige, eller et eller andet, jeg gider ikke putte mig ind i det, det er sikkert dig, der har en hel masse ind i livet, og jeg har lige min præcis. peace, og den vil jeg gerne beholde. Og det giver faktisk lidt sådan en mulighed for Det at var lige styre præcis ens det, impulser jeg var på de inde på dårlige før, reaktioner. som jeg glemte faktisk. Og det var godt, du lige sagde det. Det er selvkontrol. Det var det ord, jeg glemte, som jeg vil sige. Det giver en selvkontrol, Mm. som man ikke rigtig kan forklare, før man har dyrket det i lidt tid. Og den selvkontrol er altafgørende ofte for, hvordan alle konfliktsituationer i verden med dig udspiller. Og det er fra kæresteforhold, det er fra når du møder en eller anden person på gaden, som du ikke kan lide, det er på dit arbejdsplads, det er på alle fronter. Kampsport har lært mig, jeg tror det vigtigste af alt, immens selvkontrol. Og du kan ikke være en dygtig, det var også det, jeg skulle til at sige før. Du kan ikke være, jeg har en teori om, du kan ikke være en dygtig kampsportsudøver, en rigtig dygtig, en eliteplay, uden at du har den allerstørste selvkontrol. Fordi hvis du ikke har det, så bliver du styret af dine følelser. Og hvis du bliver styret af dine følelser, i kampsituation i hvert fald, og i trænings, i kampsituation, du kommer til at være underlegen den person, som er rigtig god til at styre sig selv, og styre sine impulser. Så ja, det var faktisk det, jeg skulle sige før, som jeg glemte omkring selvkontrol. Men den synes jeg er en rigtig god bro over til, fordi at når jeg skal ind og pitche ind på Christiania, på grund af alt det her, som jeg har fundet ud af her det sidste års tid med mig med ADHD, du siger selvkontrol og impulsstyring, det er jo noget af det, som vi er rimelig dårlige til. Og det kan jeg faktisk også mærke, når jeg er helt i ubalance, og jeg er ikke for trænet, der er ikke noget kontrol på de der impulser. Altså impulskontrol non-existing. Og når at man træner, og specielt hvis, at bare når man begynder at træne, så synes jeg, at kroppen og sindet automatisk begynder at tage nogle beslutninger omkring nogle bedre madvalg, omkring det at få sovet. Og noget af det, som jeg har lært, fordi jeg virkelig er hyperfokuseret omkring over, hvad ADHD det er, at der er de her 3 søjler, som der hedder motion, kost og søvn. Og hvis man har styr på de 3 søjler, så lever man altså et liv, hvor man har mindre af de der sindssyge impulser og reaktioner, og alle de vilde følelser, som vi kan føle fysisk, som der foregår inde i os hele tiden. Ja. Men det kan være rigtig, rigtig svært, hvor at for mig, så Ja. træning, det er faktisk et værktøj. Fordi hvis jeg går op og træner, så sker det automatisk, at min krop vil have noget andet mad, og det sker automatisk, at jeg gerne vil i seng. Og så træningen, det der med stille og roligt at blive bedre og bedre, det er jo også en succes. Så det gør jo, at nu spiser jeg, nu sover jeg, nu træner jeg, og faktisk gerne blive bedre til det her thai-boksning. Altså så får man lyst til at putte mere energi ind i de her ting, som der holder en grounded, og som der holder en i balance. Og jeg tror faktisk lidt, at det er hovedet på sømmet omkring, hvorfor det er rigtig godt for Christiania at få et bevægelsescenter, en dojo, Pirates dojo, Push Up Street Gym, whatever det skal hedde. Det der med at blive grounded, men også at møde hinanden i øjenhøjde. Et sted, hvor man går ind med respekt. Og så kan det være, der er jo også lidt sådan forskellige poler, kan man sige, inde på Christiania. Så kan det jo være, at en, der står i den ene pol, lige pludselig skal spare med en, der står i den anden pol. Og når man mødes i et træningscenter, så er det respekt. Og vi skal give noget til hinanden. Så vi skal også sådan have hinanden med i det. Og der synes jeg faktisk, du er rigtig, rigtig, rigtig god i forhold til andre undervisere, jeg har været ved. At det ikke er fordi, at jeg er verdensmester, at jeg skal komme ind og smadre de nye for at vise mig. Men når jeg skal komme ind, men når jeg var ved dig som verdensmester, så er det det der med, gå hen og få en runde med Lea, fordi jeg er sikker på, at I godt kan lære noget. Og det er jo lige præcis det, man gerne vil, når man
er et højere niveau, så kan man jo begynde at give videre. Så det kan jo også være, at det kan skabe en anden form for sammenhold, et eller andet inde i et community Hvis som man kender mig, så Christiania, ved man også, hvor meget tænker jeg. jeg har udviklet mig. Når jeg kører med dig, så lærer jeg. Når jeg kører med de nyeste af de nyeste, så lærer jeg. Når jeg kører med verdensmestre som Niklas Larsen, eller hvem det nu skulle være, så lærer jeg. Der er ikke et sekund, når jeg holder plethandsker for folk, så lærer jeg. Der er ikke et sekund, hvor jeg ikke er under en læringsproces i min hjerne. Lige meget, hvor dygtige folk tror, jeg er, eller lige meget, hvor dygtig jeg egentlig kommer til at blive i min sidste vejrtrækning, så lærer jeg. Og det er også en ting, hvis man kan skabe en kultur, hvor folk kommer med den indstilling fra start. Og man bliver, som du siger, man bliver tvunget til at respektere sine marker, så man bliver tvunget til at respektere sine holdkammerater. Det er en must i den her, hvad hedder det, i den omgivelse, kultur og kulturen. Og det er også det, jeg elskede ved thai-boxing og kulturen og thai-kulturen og også det sydkinesiske kampsport. Jeg tænker også, det skaber også de her stoffer, som mennesker rent faktisk leder efter i andre midler, for eksempel adrenalin, endorfiner. Når du dyrker det her, der skaber det her automatisk. Den sætter dine stresshormoner på et sted, hvor det er, du bliver tvunget til at kontrollere dig selv. For ellers så kan man godt få en nogle gange en røvfuld, hvis man ikke kan styre det her stress, så man bliver tvunget til at styre nogle ting, som man normalt i hverdagen aldrig bliver tvunget til. Og når man endelig gør, så kan man bare stikke af fra det. I de her omgivelser, der kan du ikke bare stikke af fra det. Der bliver du nødt til at styre det, og du bliver bedre med tiden, hele tiden til at styre det. Til sidst, så bliver du så god til at styre det, at jamen, det bliver en naturlig ting for dig, når du også er udenfor. Og du kommer til at se bedre ud med kroppen, fordi du taber de her dårlige kalorier, du ser bedre ud, så har du også bedre selvtillid. Altså, der er så mange forskellige ting. Du styrker din krop, du styrker dine balanceevner. Jeg kan jo fortsætte. Men Roland, hvordan er det, man laver det? Det har jeg også oplevet nede ved dig. Hvordan laver man sådan et inkluderende træningsmiljø? Fordi det er faktisk også noget af det, som der er rigtig svært for mig. Fordi at jeg jo også er sensitiv. Så nogle gange så musik og lyde og lys, men mest af alt det der sådan, en masse nye mennesker og tørjer, og det kommer til at tage energi. Men jeg er kommet ned til dig som sådan super ny, fordi at jeg bor i Aarhus, og jeg kender ikke rigtig nogen i København. Men folk var så rummende, og folk kom over og sagde hej og chit-chattede på sådan en ikke påtaget måde, som også nogle gange kan være lidt et problem for mig. Så hvordan har du lykkedes med det? Jeg tror, i sidste ende, så tror jeg altid stedet afspejler dens crew, eller sifu, eller ajan, eller mester, eller hvad du vil kalde det. Jeg tror, i sidste ende, så er det den person, som viser vejen. Og med det, hvordan jeg har gjort det, det er at være mig selv 120%. Jeg har aldrig prøvet at ændre mig selv for at tilpasse mig andre folk. Og være en anden, og tage masker på. Og så de mennesker, jeg har formået at beholde, og som er blevet der i så lang tid nu, og nu har vi over 100 medlemmer, de har jo ligesom også skulle indrette sig i den slags kultur. Og de har skulle lære at acceptere andre folk fra alle mulige baggrunde, ikke? Fra diverse områder i verden. Jeg tror, jeg har en af de klubber med allermest diversitet i hele landet, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det er også med mænd og, det tror jeg også. Og det er med mænd og kvinder. Jeg tror, jeg har de fleste kvinder i en klub i landet. Og jeg har ikke den største klub i landet. Men jeg har så mange kvinder, og de har ingen problemer med at træne med mændene, fordi mændene også bliver tvunget til at respektere dem, også fordi vi har nogle super badass kvinder,
som lægger mændene på plads, hvis det er. Og vi har og mennesker, som er jo, ja, men Eller altså, smadrer og vi jer. mennesker, som er meget høje stillinger i deres branche i verden, ikke? På mange forskellige fronter. Men jeg tror, det er fordi, at jeg har også givet mennesker pladsen til at være sig selv. De mennesker, der gerne vil snakke engelsk, jamen, det er fint, så taler jeg engelsk med dem. Og de behøver ikke at ændre sig for ligesom at tilpasse de andre. Og jeg tror, mennesker kan mærke det. Jeg tror, det er en energiting. Jeg tror, det er noget, du kan mærke, når du kommer, når du har været der, og du følte, fuck man, jeg er alene. Eller jeg ved ikke alene, jeg er ny her, og så videre. Men så har du kunnet mærke, jamen, okay, de lægger ikke en front, eller der er ikke noget sådan uautentisk ved det her. Jamen, så har du lige pludselig lyst til at være, så kan jeg bare være mig selv og snakke om de ting, jeg har lyst til at snakke om. Jeg tror, det hjælper meget, når... Bare lige sådan en tilknyttet anekdote, det er, at fordi jeg har gjort det der meget, hvor jeg har maskeret og også tøjmæssigt, da jeg arbejdede op på universitetet, og fordi at det der med, at man skulle aldrig rigtig have vidst, hvad fuck det er, der er galt med en, ikke? Så man har sådan prøvet på at passe ind, men noget af det, som jeg har fundet ud af, efter at jeg har fundet ud af, okay, jeg er jo anderledes, ikke? Det er, at jeg kan meget mere være mig selv, så når at jeg tager ud nogle steder, og jeg er mig selv, ligesom du siger, du altid har været dig selv, så bliver folk heller ikke forvirret. Og det er også som om, at folk de bedre kan lide det. De kan bedre lide det, fordi de kan mærke, at det er ægte. Og hvis du skaber den der kultur nede i dit gym, hvor du bare er dig selv, og folk de kan komme derned bare og være 100p as they are. Altså det er jo også der, hvor man er afslappet, ikke? Og faktisk der, hvor jeg var nede og besøgte dig, og også hvor folk ikke vidste, at jeg var verdensmester, og de kom hen og hilste på mig og sådan noget. Det var virkelig, det var virkelig rart. Og respektere sporten, stedet og kulturen, kan man sige. Ja, men altså, hvad hedder det? Ja. Det er sådan, det skal være. Men nu er det jo også sådan, så at jeg prøver jo på at holde de her afsnit sådan på en halv time, og nu har vi kørt 42 minutter, så vi er snart ved at være der, hvor vi skal have en afrunding. Og for at være helt ærlig, så har jeg lyst til at lave nogle flere afsnit omkring det her med how martial arts saved my life, fordi at jeg tror på, at kampsport kan gå ind og hjælpe alle de her mennesker derude, som der har den samme type hjerner som mig. Og det var jo også noget, vi snakkede lidt om, inden at vi startede episoden, at ja, jeg har et behov for at finde ud af det, og måske du også er lidt anderledes og har nogle ting, men du har ikke noget behov for at skulle finde ud af det. Men kampsport, det gør bare, kampsport saved my life. Og der er så meget vigtig viden og filosofi igennem de her martial arts, som går mange decades tilbage. Men for lige at runde af, Roland, så tusind tak, fordi du vil være med. Og jeg håber jo på, at jeg får lov til at lave sådan en lille pirate duo inde på Christiania, og du er en af dem, som der kommer til at skal hjælpe mig, da jeg jo sidder over i Jylland og kun lige kan komme over og hjælpe en gang imellem. Så det er måske også meget rart for dem, der skal træffe beslutningen, christianitterne, at de lige har fået lov at se dig og lytte på dig. Og som jeg sagde tidligere, så omstændighederne på tirsdag, fælles møde, har skudt det her i gang, Lea the Pirate Podcast og venner, så der kommer nogle flere afsnit, og det kan jo godt være, at jeg lige kan overtale dig til at komme med igen en gang. Ja, det er dejligt. Har du noget, du vil sige på falderebet? Nej. Ja, jeg håber, at mennesker finder det interessant, og vi sætter noget i gang. Det kunne da være fedt at få nogle af børnene til også at have noget, de kan glæde sig til, og noget målrettet på noget positivt. Så det... Jeg fik lige sådan en vision, fordi jeg har jo altid gået rundt i min thai-box shorts inde på Christiania. At vi skal have sådan nogle Christiania thai-box shorts, som børn, der skal gå rundt og rocke, ligesom de rocker CSC fodboldtrøje og sådan noget. Ej, okay, det er den der kreative hjerne. Tusind tak, fordi at I lyttede med, eller så med, eller hvordan I gjorde det. Ja, ikke?
3, 2, 1, og vi cutter. Men Roland, du skal lige blive, ikke herinde, men når at vi slutter, fordi så skal den lige uploade det op til det der program. Det har jeg prøvet før, hvor folk er gået for hurtigt, så vi ikke har fået det uploadet. Så vi slutter lige, jeg siger end recording, og så bliver der lige til, du har fået en Alrighty then. melding. Alrighty.